Det burde ikke være så svært at pakke en sandwich eller nogle rester ind. Men når man bruger film eller staniol, ender det altid med noget sammenfiltret rod. Men her er Wraptastic. Bare put en rulle i, så er du klar. Staniol, plastikfilm, bare træk, tryk og pak ind. Wraptastic.